Ja, sådan. Værsgo. Det er efterhånden ved at være en tradition i vores familie, at vi skal til høstmarkedet herude. Og det er bare lækkert at få det både økologisk og lokalt herudefra. Jeg vil godt byde jer alle sammen velkommen til vores høstmarked, årlige høstmarked. Det er jo efterhånden 29 år siden vi startede. I er jo nogle af dem, der er billedet på økologi og billedet på liv på landet, så jeg er rigtig glad ved, at jeg fik lov at åbne. Vi bor 10 kilometer herfra, ude på landet også. Kan også godt lide at tælle og dyrke det, vi kan overkomme selv derhjemme. Altså først og fremmest så er det en tradition, vi skal have pandekagerne herude fra. Dem synes vi er super lækre, og så synes vi også bare, det er lækkert at komme rundt og smage på de små ingredienser og specialiteter, der er herude. Ja, og så... Du plejer også at købe mel, og vi plejer også at smage en pølse. Ja. Det er også ret lækkert. Så vi bliver godt med det, når dagen er om her i hvert fald. Ja, og vi har været ude at køre hestevogn, plejer vi også at være. Ja, og så gå rundt og se på dyrene også. Ja.